Hej alle sammen, velkommen til den her video. Lige nu der går jeg med Anders, og vi går med min avisvogn. Vi skal lige tage og hente nogle paller, fordi vi lige har lavet sådan en skatepark over på vores skole, som er sådan nogle skolen havde bestilt sådan en mand til at komme og lave den, og så har vi hjulpet ham hele dagen med at gøre det. Og lige nu så var der nogle paller til overs derfra. Så dem skal vi over hente lige nu. Dem har jeg fået lov til at få med hjem. Så det er det, vi skal lige nu. Vi går lige på sådan en vej. Og så da jeg kommer hjem fra skole, så ligger der en pakke til mig med en mikrofon. Jeg havde bestilt en rød mikrofon. Så det er den, jeg filmer med lige nu. Så den er jeg glad for. Der har vi første læs. Der står fire paller af de der roadpaller. Så har vi lige været hjemme med det første læs af paller. Så nu har vi lige taget visvogn med nogle tæp og løbehjul og sådan noget. Så nu skal vi ellers bare over igen, og så har jeg taget kameraet med lige til at optage lidt clips derovre. Fordi ja. Det har jeg bare lyst til. Og så mødte vi lige Frederik og Kasper, da vi var over på skolen, og så tog de lige med hjem til mig for at hente de sidste ting. Så det er jo bare helt fint. Så vi kom hjem på mit værelse, og vi har lige siddet og redigeret lidt af de videoer der, som vi har taget. Og nu sker det, at mig og Anders, vi går lige over i Føtex for at få købt en pizza, fordi vi skal ned og spise sammen. Inden vi skal ned og træne, vi skal i fitness nede i Lido, nede i Horsens. Så nu går vi ellers bare over i Føtex, og så køber vi ellers bare en pizza, og så tager jeg kameraet med sådan, bare for sjov. Hej. Så går vi her, hvor vi gik før i videoen sammen med Kasper og Frederik, men de tog hjem. Og Kasper, han skal faktisk også med ned og træne i dag. Jeg går op. Anders, han kører lige på mit løbehjul, det tog jeg lige med. Og det er helt fantastisk vejret lige nu. Men det hedder, solen skinner helt vildt. Så ja. Lige nu, der sidder jeg lige på sådan en bænk her. Hvor jeg lige sidder og kigger på Anders, han kører lige lidt på mit løbehjul. Ude på den skatepark her, som jeg fortalte tidligere i dag, som vi havde bygget i dag. Og jeg synes, den er blevet helt vildt fed. Og det har været helt vildt fedt at hjælpe med at lave den. Så det er jo bare helt vildt fedt. Super duper. Lige nu der har vi lige været om på vores nye skatepark på skolen. Og nu er vi på vej om i Føtex for lige at købe en pizza til Anders, fordi vi fandt ud af, at han lige skulle spise med. Så vi går ned i Føtex nu her og køber en pizza. Så det gør vi nu. Er du glad for din pizza? Nu har vi været inde i Føtex, så vi går lige ved vores skole til SFO. Og ja, vi er på vej hjem for lige at få lavet de der pizzaer der. Og så når vi har spist dem, så skriver jeg lige til Kasper. Og så tager vi ned og træner. Så ja. Nu sker der det, at Anders han er på vej hjem lige for at få hentet hans træningstøj, så vi kan komme ned og træne. Og mig og Kasper, vi havde lige misforstået hinanden, fordi det var meningen, han skulle komme herind til mig og så lige hurtigt vente på, at vi blev færdige. Men han valgte så at køre ned i Lido Fitness, hvor vi skal træne.
Så nu har han siddet og ventet dernede i et kvarters tid, sådan 20 mellem kvarter og en halv time nu. Så nu skynder jeg mig lige ned til Kasper, og så Anders, han kommer ned, når han engang lige henter hans tøj. Jeg skal bare lige... Lige nu der har vi været inde og træne, og vi har lige lagt i sauna i omkring 40 minutter. Så det var bare dejligt. Og vi har Kasper, han sidder lige og sprøjter med vand. Og så har vi Anders, jeg ved sgu ikke lige helt, hvad han laver. Og vi står sådan på parkeringspladsen. Så ja, der er ikke ret mange mennesker, og klokken den er sådan 9:45 eller sådan noget. Og alligevel, så er det meget lyst. Og vi står lige her. Indgang Lido Fitness. Ja. Så ja. Jeg vil begynde at køre hjemme nu her, og så vil jeg redigere den, så I kan se den derhjemme. Og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I gad os med på den her video. Hvis I vil, så må jeg meget gerne lige give den et like. Fordi så laver jeg en hel masse flere videoer. Og ja, der er link til alle mine sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I vil følge med på dem. Så ja, vi ses i næste video. Hej hej.